Jakob Dissel, 11 år. Fuck ja, man. Bare på grund af, at man smadrer en. Fuck, det er sindssygt. Hvad vent? Kan du høre noget ringer? En eller anden, der ringer et eller andet sted. Jeg skal lige til. Min bedste er blevet helt spaghetti-agtig. Jeg har lovet, hvem er det? Tænk det nok, det er nogle fucking eksperter. For at sige, at han tager fucking fejl. Det er sådan en perfekt plan. Det skal jeg nok sige til ham. Tak for den her gang. Hej. Og vent. Laserpil. Bøssekanon. Okay, challenge accepted. Hvad var det for en lyd? Oh, shit! Stop. Wow, nice suit. Skrid med dig! Vedhold kloven! Bare sådan en amerikansk actionfilm. Shit, det er kedeligt. Ja, hallo? Det var nogle eksperter, der ringede. De har en besked til dig. Jeg kan faktisk ikke rigtig forstå alt, hvad du siger. Okay, det er fint. Skal vi bare sætte os her? Jeg kan godt sige dig. Du er kraftigt en dårlig efter. Hvor fanden er alle mennesker egentlig henne? Selv hver både pis og lort. Hvad? Skal vi belønnes med kostskål med kammerjunker? Det smager egentlig meget godt. Mig som troede, det lige var ved at blive ren elendighed det hele.